så er spørgsmålet, skal vi så lave nogle forudsigelser, og så lave forudsigelser for runden bagefter? Ja, lad os gøre det, lad os gøre det. Det er super. Det, så sidste gang lavede vi nogle predictions frem til landsholdspause. Nu laver vi igen nogle nye frem til den næste landsholdspause. Hvis I gerne vil høre, hvordan de andre det gik, så kan I jo gå tilbage til sidste uges afsnit. Præcis. Så vi har lavet tre nye. Jeg har tre nye. Til runde syv. Og vi skal jo have vurderet, hvor mange point vi skal have. Om vi skal have 1, 2 eller 3 point. Ja. Det er meget vigtigt, når vi koncentrerer os. Stillingen var hvad? 2-0-0? Ja, yeah. Jeg har 2 point for et hattrick af Haaland. Ja, okay. Vildt nok. Han lavede bare 2 af slagsen. Så lad os se, hvad vi kunne. Næste landsholdspause er jo faktisk cirka om en måned. Ja. 9. oktober og sådan noget. Sikkert når folk får efterårsferie. Ja, ja, præcis. Det er det faktisk, ja. Det er det. Så der kan vi jo se frem til. Nå, hvem vil starte ud? Jeg kan starte. Okay. Kom med dem. Jeg har også kampprogrammet skrevet ned for dem. Okay. Og det er mest fordi, jeg føler aldrig, det sker, hver gang nogen der har et overskueligt program. Jeg gik ikke med Chelsea. Nej. Fordi jeres program er også overskueligt. Det er det. Jeg er gået, trods der kommer noget PS fodbold op, jeg er gået med Aston Villa til at vinde samtlige 4 kampe. De har... Okay. Altså 4 Premier League kampe? 4 Premier League kampe. Ja, det er det. Det er Everton, Wolves, Ipswich og Manchester United. Kan ikke huske hjemme ud, men jeg, måske en 2-2 fordeling. Everton, Ipswich, Wolves, Manchester United, det kunne godt ske. Det kunne sagtens ske. Ja, det kunne sagtens ske. Hjemme, ude. Ja, det er 3 hjemmebanekampe, og ude det mod Ipswich. Ja, okay. Hvor ligger vi der, Matt? En point? Ja, ja, altså, jeg er jo selvfølgelig mellem 1 og 2. Ja, ja, 100%. Er vi helt ned på en 1'er? Det ved jeg bare ikke. Man skal også på 4 ligakampe i streg, heller ikke sådan for sjov, selvfølgelig. Nej, det er også det. Og hvordan er det nu, de er startet ud? De tabte også. Ja, det er rigtigt nok, men ellers har de gjort det rent bord. Men det har heller ikke været sådan, det har ikke været vanvittigt fra dem, synes jeg, det vi har set. Havde forventet måske en lille bitte smule mere, også bare det der med, at de så ikke tager point for jer, som de gjorde sidste år. Okay, Cross, lad os prøve en quick fire her, ikke? Ja. Nu siger jeg nogle kampe til dig. Kom. Så siger jeg Villa mod Everton. Vinder de den? Ja, selvfølgelig gør de det. Villa mod Wolves. Med sådan som Wolves har spillet indtil videre, ja, så gør de det. Ude mod Ipswich? Det kommer de også til. Og hjemme mod United? Det er jo... Så alt clowning aside om United, så er jo den eneste, jeg oprigtigt ser dem. Det er også det, jeg tænker. Ja. Det er oprigtigt den eneste, jeg tænker. Hvad hvis du har fået den der kastet ansigt nu? Hvad har du så givet den? Hvad sigter du efter der? Jamen, jeg tror, jeg har håbet på en 2, men jeg forstår godt, hvis det er 1. Ja. Ja. Jeg har det som med deres hjemmebane-rekord for sidste år, for eksempel. Og så at de har 3 hjemmebane-kampe. Ja. Ja. Og igen, den eneste er mod Ipswich, som er på udebane. Jeg er villig til at være hård og give point. Så må du være hård mod mig senere. Jeg går med. Vi kan også starte med et point, så kan vi måske rette det. Jeg siger et point også, så. Ja. Den giver vi. Ja. Det kan du få. Okay. Min næste, min første, det er, at ud over Haaland, så når vi når næste landsholdspause, så er Watkins topscorer i Premier League. Nu har vi hørt kampprogrammet. Okay, ja. Det er rigtigt. Facts. De har et nemt kampprogram, men jeg vil lige putte i mandag. Jeg vil lige argumentere mod, og så skal jeg nok holde min kæft. Okay. Liverpool har også et enormt let program, og Salah har 3 mål. Ja, og Watkins er på 0? 0. Så han skal op og score mere end ham, og jeg kan lige fortælle jer hurtigt, hvad Liverpool og, det har. Og Salah er nummer 2, eller delt i hvert fald. Ja, altså lige meget hvad, så har Salah jo 3 nu. Ja, ja. Så hvis altså, Watkins skal score 4 mål på 4 kampe, uden Salah, han skal score. Liverpool har Forest hjemme, Bournemouth hjemme, og West Ham hjemme, og Wolves... Nej, West Ham er Carabao, sorry. Wolves ude, og Palace ude. Ja, okay. Ja. Så lad os bare sige, at Salah scorer minimum 1, så skal Watkins lave 5 mål på 4 kampe. Ja, det kommer ikke til at ske. Specielt ikke med, hvordan han har startet, og måske John Duran kommer til at få lidt mere... Ja, for det ligner ikke engang, han spiller meget mere end en time. Nej, det er det. Så er vi... Jeg tror også, Salah laver 2, og så skal han lave 6. Ja, men jeg ser det heller ikke ske. Oprigtigt, jeg ser det ikke ske. Den 3'er. Overhovedet, jeg ser også 3. Fedt. Ja. Fedt. Den køber jeg gerne. Nice. Okay. Så går jeg med min første her. Vi kan også tage noget med at score mål. Den er lidt shout til dig på den her, JK. Du har jo lidt... Hvis det er Eddie. Er det Eddie? Det er lidt med Eddie. Jeg kiggede også på ham. Og heldig, jeg ikke tog den. Jeg er gået med en anden. Ja, okay. Nå, men altså det her, det er også en, der taler Eddie lidt ned, faktisk. Nå, godt. Jeg går med, at altså, i løbet af de her næste 4 kampe... Nu, jeg har ikke lige kampprogrammet pulled up, men det kan vi altid tjekke på. Det men, har jeg her. Okay. Ja. Jeg går med, på de her 4 kampe, der har Fylkruk scoret flere mål end Eddie Nketiah. Åh. Ja. Jeg ved ikke, om Eddie overhovedet kommer til at spille nogle gange. Jeg tror, inden for de 4 kampe, der skal han nok have lavet sin debut. Ja, men det er bare, Martin Tarr er bare i god form lige nu.
Hvis jeg kan hive West Ham, så kan du så finde Palace. Jeg har Palace lige her lige nu. Ja. Palace, de skal møde Leicester hjemme. Så skal de møde United hjemme. Så Everton ude og Liverpool hjemme. Okay, så det er faktisk meget blandet. Ja. To halvsvære kampe, vil jeg faktisk sige, med United og Liverpool jo, selvfølgelig. Ja, det er det. Men så også lige en Everton. Flere end Fulkrug. Fulkrug, han starter jo heller ikke lige nu, gør han. Det vil Antonio stadig. Fulkrug, han skal møde... Men Antonio spiller røvdårligt. Så Fulkrug burde starte fra nu af. Altså, jeg har det så lidt... Det vil, for mig har jeg set, ud fra de her fire kampe, det vil kræve, at Fulkrug laver bare et mål. Jeg tror ikke, at Nketiah får score. Nej, det tror jeg heller ikke. Oh, okay. Jeg kan lige sige, Fulkrug, eller West Ham, skal møde Fulham ude, Chelsea hjemme, Brentford ude, Ipswich hjemme. Så også lidt blandet der. JK. Hvis jeg skulle gætte, så vil den... Ja, jeg rater jo ikke Fulkrug overhovedet. Det må jeg jo blankt erkende. Det var lidt derfor, jeg gik med den. Jeg skulle se, hvor du lå. Ja. Men jeg ved ikke, om Eddie overhovedet er der, hvor han er klar til at spille det nu. Hvis Martin tager også, gør det godt. Ja, ikke, at det skal have indflydelse på, hvor mange point I vil give. Men lad os sige, at Eddie var klar til at starte. Hvor vil du så tro, at det kunne lade sig gøre? At det kunne lade sig gøre? Det kan du gøre. Der er ikke elendig Fulkrug. Nej, okay. Trods alt ikke. De tror ikke givet hvad? 40 millioner for ham, eller sådan noget? Altså, jeg tror, det kommer til. Jeg tror, det sker. Okay. For at sige mild. Jamen, det... Jeg kunne godt forestille mig, den sådan 0-0. Altså, okay. På 4. Ja, eller lidt, lidt. Han skal score flere, så 0-0 vil ikke være, altså, gået hjem. Han skal score flere. Ja. Så ligegyldigt hvad, er vi ude i, at Fulkrug skal score minimum et mål. Også bare voldsomt, det giver 2 point. Ja, det synes jeg også. Det vil virkelig være voldsomt, hvis han scorer 1 mål. Ja. Og man så får 2 point for ja. Det. Ja. Så kan I hjælpe. Så må det være netop. Det er jo ikke 0. Fair. Nej, det er om. I står ikke på, jeres your boy. Nej. Eller det gør I måske så. Ikke, altså jeg tror, jeg lige skal se ham starte først. Ja. Men jeg ved ikke, om det er glas, når jeg faktisk mangler at stole på. Okay. Fordi jeg ved ikke, om man har tænkt sig at bruge ham endnu. Fair enough. Ja, fair. JK, din næste. Min næste, det er at holde lidt fast i det her med mål scoret og Haaland. Men jeg har over de næste kampe, der er nu, så fra nu af og frem, der har Nicholas Jackson til at lave flere mål end Haaland. Damn. Jeg var så tæt på at smide Jackson i en af mine predictions også, fordi jeg tror virkelig, han kommer til at score basser. Kan du ikke lige pulle Chelsea op, så puller jeg lige City op. Jeg skal lige se, fordi jeg ved nemlig, ud fra min næste prediction, at City har jo både, de har Brentford hjemme, så har de Arsenal hjemme, Newcastle ude, og Fulham hjemme. Ja. Så Fulham hjemme, der kunne godt være et hat-trick. Og Brentford hjemme kunne da snille også gå færdigt, altså, lidt, altså, lidt, det der, jeg tænker. Altså, det der er nærmest. Ja. Det er også, jeg skulle have en, der tænker, okay. Det, ja, selvfølgelig. Det er Bournemouth ude, det er West Ham ude, det er Brighton hjemme, og det er Forest hjemme. Jamen, Kraus, altså, jeg kan... Men jeg er jo heller ikke en sucker for Jackson. Det er jeg ikke. Men jeg føler faktisk, at han har fået en god start på sæsonen. Ja. Det skal han have. Det er han. Og kunne også godt have scoret flere, end han har gjort. Ja, nu, jeg ved ikke med dig, men altså, jeg er jo selvfølgelig enten på 2 eller 3. Det er jeg faktisk. Og jeg er faktisk, jeg tror nærmest, jeg er tættere på 3, fordi jeg har det bare sådan med Haaland. Lige nu i den form, du skal også tænke på, hvilken form Haaland er i lige nu. Det er også størst. Men hvis man skal putte i mente, at han spiller mod de to, men jeg tror bare stadig, han kunne godt score mod Arsenal. Han kunne godt score mod Newcastle. Ja, det kunne han sagtens. Selvom... Og Jackson, jeg tror så bliver sådan for mig, at best, og det vil stadig være fuldstændig vanvittigt, hvis han gjorde det, men at best kan jeg se Jackson lave 4 mål på de her 4 kampe. Ja. Hvilket stadig bliver rigtig godt. Ja. Men jeg kan snilt se Haaland lave minimum 4 også. Ja, ja. Nærmest på 2 af kampene. Altså, jeg går med til 3. Ja, men det kan jeg også. Jeg havde skrevet 3 foran. Damn. Ja, godt nok. Arrogant. Jeg var sådan, jeg skal have en, der ikke går hjem, og hvis den går hjem, så får jeg 3 point. Ja, det var altså. Fair. Min næste, på en eller anden måde, så fucker jeg også lidt mig selv op, fordi den går måske også lidt mod noget Salah i forhold til det her. Men min næste er, at når vi når næste landspause, så fører Liverpool ligaen med 4+ point. Så det vil sige, at City skal droppe point i 2 kampe. Plus point. Så, og hvad jeg mener med det, så er det jo nok, at de i hvert fald dropper point nok i Newcastle og Arsenal. Arsenal, ja. Ja, okay. Ja, for Liverpool kører rent bord. Den vil give 0 point, hvis man sagde det. Ja. Men City til at smide i 2. Det har jeg svært ved at se. Det har jeg godt nok også. Jeg skriver ind, hvad jeg ved, I giver mig. Altså, kan de bare tabe en af kampene, siger de, og Liverpool så kan føre med 4? Nej. Og de skal tabe og spille uafgjort? Ja. Det er lidt det. Samtidig med, som sagt, Liverpool skal gøre rent bord, men det er også den, jeg mindst i tvivl om, kommer til at ske.
Den er faktisk den er tricky. Hvad var det City havde igen? City har... De har to nemme, og så har de Arsenal Brentford, og Newcastle. Brentford og Fulham hjemme, og så har de Newcastle ude og Arsenal hjemme. Ja, Newcastle får... Ja. Tre hjemmebanekampe. De kunne selvfølgelig godt smide point i Newcastle. Det var KDB show sidste år, der gjorde, at de fik point. Og ja. En sejr var det jo så. De har også deres første Champions League-kamp faktisk, lige inden de møder jer. Men I har selvfølgelig også Champions League, der er en vand. Det kunne ja, og vi spiller om torsdagen. Det er ikke godt. Ej, det er det virkelig ikke. Det er faktisk virkelig ikke godt. Ja, altså, jeg, lige nu, der tror jeg jo faktisk, at vi taber på Etihad. Ja. For hvad er det? Jeg spørger også bare mig selv, kan jeg se City, altså ja, smide point i to af de her kampe? Det kan jeg tabe en af dem. Jamen, det kan jeg ikke. Det kan jeg heller ikke. Det kan jeg ikke. Hmm? Er det så ikke bare en træer? Det er en træer. Ja. Nå, jeg har faktisk godt to. Nå. Jamen, jeg klæder jo ikke. Fair enough. Jeg er ordentligt. Det kan også være, at vi vil gavmild på den. Men det synes jeg ikke. Nej, men det er bare, hvis fordi jeg... det er to kampe. Ja, det er det. Var, det. Altså, det var fire point. Vi skal også sørge for, at Liverpool skal også lige vende deres fire kampe. Ja, selvfølgelig. Det er rigtigt. Så. De kan også dumme sig. Ja, fair. Thanks. Okay, jeg har den næste her. Og jeg kan lige hurtigt finde deres kampram frem også. Det er lidt at pisse på nogen, der allerede ligger ned. Men oprigtigt, jeg tror bare, at det her... Der er noget med United nu. Yeah. Beginning of the end. Yeah. Det er vi faktisk ikke. Oh. Vi er lidt mere over i... Vi er lidt mere over i Liverpool. Everton. Vi er i Everton. Jeg har Everton til... straight up ikke at få nogen point. At all. Kampprogram. I weekenden møder de Villa ude. Ja, okay. Så har de Leicester på udebane også. Så har de Palace hjemme og Newcastle hjemme. Jeg kunne godt se dem få et point. Ja. Jeg kan godt snige point ind. Ja. Er det bare en straight up toer? Ja. Den er jo god. De kan godt få et point, men de kunne også godt tabe alle fire. Ja. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det er det, jeg ved. Det yeah. føler jeg faktisk okay. Yeah. Fair enough. Man kan sige, hvis man skulle lære argumentet, Leicester ud, det er måske den eneste, der kunne være sådan lidt... Ja, mm. yeah, men så har men de... på et eller andet tidspunkt, de er jo ikke elendige. Altså. Jeg har da sådan to hjemmebanekampe, sådan, der kunne også ske noget, mod Palace også. Yeah. Hvis Brentford lige kommer tilbage, ja. Så kan de få O'Brien lidt i gang. Ja. Der sku... Det kan godt være, det taber alle fire, fordi de bare er elendige, men... Der er også muligheder for, at de ikke gør. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg gør med 2 point. Jeg scorer 2. Fedt. Sidste. Ja. Min. Den er... Jeg har været i creative mindset her. Okay. Og vi er et smut i Manchester United. Selvfølgelig. Men jeg har tænkt lidt ud af boksen. Okay. Så jeg har, at i 2 ud af 4 kampe, nævner Ten Hag XG i hans post-match interview. Holy shit. Okay, det er sådan noget, nytårstale type shit, ja. Det her. Minimum 2 ud af 4 kampe, der nævner han XG. Det kan selvfølgelig være på godt, men det kunne også være på ondt. Ja, okay. Så sådan, ja, altså interviewet og sådan preskonference, hvad man kalder det efterfølgende, eller hvad? Ja, okay. Nævner. Altså, sådan... Han er for 1 ud af 3 indtil videre. Ja. Ja. Men så han også bare nævner 2 gange, det vil også være crazy. Jeg vil sige bare, altså sådan... Kraus, jeg har sådan lidt lyst til sådan bare for kreativiteten og sådan the effort. Ja, vi er på en træer. Ja, yeah. fordi jeg. Legit, det er så specifikt, ja. Hvis han nævner fucking XG, sådan expected goal. Det er også det, fordi det gør han jo. Nej, jeg havde givet dig måske 2 point, hvis du havde sagt noget med FA Cup. Hvis han havde nævnt FA Cup. Ja, selvfølgelig. Jamen, den er han glad for. Det er han glad for. Åh, ja, det er rigtigt. Altså, ja. Der var jeg ikke ud. Men nej. XG, den, jamen, det tror jeg faktisk heller ikke, at han kommer til at gøre. Men du siger, at det kunne godt være, hvis han oprigtigt, de gik ud og smadrede. Hvad hedder det? Southampton? For eksempel. Og så siger han... Det har, jeg har dog aldrig hørt om gøre det efter en kamp, hvor de har vundet. Så kan han bare lige gå og sige sådan, oh, I'm happy with the, we achieved the expected goals today. Han er blevet fremst. Jeg kan godt sige sådan, look at the expected goal. Yeah. Det kan jeg ikke engang finde på at sige, men jeg giver dig 3 for kreativiteten, og det er bare for specifikt. No, fuck it. Shit, vi er gavmilde i dag. Jeg kan lide det. Det var en for mig en sikker tur. Vi take those. Ja, fair. Min sidste, jeg kan jo ikke undgå ham. Selvfølgelig skal vi have en Sterling prediction. Så jeg slutter af med at sige, at... Sterling scorer mere end Mudryk. Det havde jeg med mig givet 0 point, ja, tror jeg. Ja, det havde det i hvert fald. Fordi at jeg har lidt mere tiltro til Sterling. Jeg har så mere Salah. Hvad har du? Jeg har faktisk ikke nogen spiller. Nå, okay. Jeg har Sterling til at score inden den næste landspause. 3 plus Premier League mod Farsen. Og at det første, det kommer mod Tottenham i weekend. 3 plus... 3. Hvem? Ham har vi signet gratis? Wow. 3 mål på 4 kampe, og det første skal være mod Tottenham. Det skal så han kan lade være med at score mod Tottenham, og så alligevel score 4 mål, og så er det bare fuck. Sådan går. Ja, okay.
Mm. Altså, ja. Stille mig borg. Altså, nok, jeg ved godt, at jeg er meget gavmild, men det der... Og hvis han gør det, så vil jeg lige sige på forhånd, prøv at udbane trøm med Stirling på ryggen. Ja, okay. We will be there. Never fall in love with a lone player. Det er ikke så godt. Nej, det er det faktisk ikke. Havde han nummer 10, var jeg mere fristet faktisk. Jeg skal ikke have nummer 30. Ej, det er også mærkeligt. Ja, sygt mærkeligt. Hvor er vi henne? Jamen, det ved jeg faktisk altså, ikke. Fordi, det er jo ikke, fordi det ikke kan lade sig gøre. Jeg er jo også blevet lidt blind af nogle compilations og sådan noget. Ja, men det gør man altid. Men sådan en træningsvideo er helt different, ja, altså. Det gør det. Men sandsynligheden er jo ikke ret stor. Jeg er nødt til lige at se jeres kampprogram, før jeg kan udtale. Åh oh, ja, okay, fuck, vi har også lige City. Vi har både City og Tottenham ude. Ja, men okay, så har vi Southampton Leicester. Er det ikke rigtigt? Jo. Mm. Ja, okay. Mm. Kommer han lige et hat-trick der? Kommer han allerede i spil i weekenden? Ja, det kunne han godt. Ja, det tror jeg, han gør. Der er lidt krise på Martinelli og sådan noget. Ja. Jeg vil have, hvis han startede i både Leicester og 15, vil jeg jo have, at han skal score 3 mål i de to kampe alene. Ja. Eller i hvert fald 2 mål. Ja. Så det er jo mere den her Tottenham i weekenden. Ja, det er lidt det. Den får er meget specifik, ja. Fordi han ikke har spillet en kamp endnu. Ja. Præcis. Jeg ligger faktisk mest på en 3'er. Okay. Men så er det også på 3 gange 3. Han vil gå 3 for 3. Ja. Damn. Det kan vel ikke have jo. Men jeg kan godt lide den. I kan også sige 2. Jamen, det er det. I kan også sige 2. Jeg føler, at hvis vi skal give Madden 2, så vil jeg hellere give det på en af hans andre. Han også, ja, jo. Ja. Vi kan jo stadig noget ret. Jeg sagde også til jer, så vi kunne noget ret jer senere. Så hvis I vil lave noget om, så gør jeg det. Mm. Altså, man, for eksempel, Haaland hat-trick, den gav 2 point. Så det er jo næsten en 3 pointer. Jamen, det er det. Ja. Ved du hvad? Go big or go home. Jeg giver den 3. Fedt, 3 gange 3. Altså, jeg er så klar til at cook. Jeg ender med 0 point, jeg ved det godt. Ja. Altså, hvis vi lavede det her sidste år, så havde vi jo aldrig ramt 2-cifrede nogen af os. Nej, det er facts. Altså, det var virkelig, virkelig skidt med prediction sidste år. Men den har også, altså, jeg synes, vi har været mere kreative den her gang. Det vil jeg så indrømme, at det har jeg i hvert fald ikke været med min sidste prediction. Nej. Stadigvæk synes jeg måske, at ja, jeg har ikke spillet den sikker. Men alligevel, jeg tror på rigtigt, at det kommer til at ske. Så hvis vi skal gå med min sidste, så har jeg at i løbet af de her næste 4 runder, indtil vi når næste landsholdspause, så siger jeg, at der har været hele 2 trænerfyringer. 2 trænerfyringer? Yes, sir. 2 trænerfyringer. Jeg kunne godt se Everton og Southampton sige farvel. Ja, det er dem, jeg kigger på også. Ja. Men så var jeg alligevel sådan lidt, det er også tidligt. Ja, det er meget tidligt. Det er 7 kampe inden. Jeg ved, Southampton er allerede i gang. Af hvad jeg hører. Okay. Så tror du sammen, Everton allerede vil trykke på knappen? Jeg tror, Sean Dyche har lidt længere stor. Det tror jeg også. Sådan lige meget hvad. Der vil altid være lidt det der, men hvad nu hvis han kan gøre det? Okay. Ja, hvad nu hvis Moyes er klar? Vil man så trykke på knappen og sige, ved du hvad, okay, så tager vi den chance. Ja. Men er det er inden landsholdspausen? Altså sådan, det er ikke under landsholdspausen? Ja, det må ikke ske. Så det er ikke sådan, at så er det slut, og så begynder Danmark at cook Spanien, og så er det pludselig sådan, damn, Lopetegi igen i fyr West Ham, så er det bare ærligt. Så det så snart, at hvor lang tid har man sådan fra sidste slutfløjt? Du skal vi sige, vi kan sige sådan noget 24 eller 48 timer efter den sidste kamp er spillet. Nej, okay, men vi kan bare sige, hvis den sidste kamp den er søndag aften og vi er podcast tirsdag, så er det vel i det tidsrum, ja, du lige kan nå at få den sidste med. Sure. Ja. Kommer til at sidde bare sådan under podcasten, du begynder at strække din prediction ud sådan. Giv den lige 5 minutter. Klart sådan, at vi kan først optage klokken 4 den dag. Jeg har meget, meget sent fri. Ja, for some reason. Ja, det er nok. Hvor er vi? Altså, 2 er meget. Ja, 2 fyringer er meget, det synes jeg også. Altså, i 7 Premier League-runder. Lidt værd med i. Ja, og så på 4 uger. Jeg tror, der kommer en, og hvis det sker, så bliver det shaky. Mm-hmm. Men jeg kan godt gå med til 3. Ja, det kan jeg også. Fordi det bare ikke burde ske. Det er det. Efter sidste sæson, hvor det begynder at gå lidt ned ad bakke. Præcis. Med trænerfyringerne. Ja. Ja, jeg tror mere, det er fra den næste til den næste landsholdspause. Ja, fordi havde han taget landsholdspausen med, så havde jeg tænkt, ja, det så kunne godt ske. Ja. Du får 3. Ja, vi giver 3. Come on. Så skal I sgu bare i gang med at fyre nogle mennesker derude for helvede. Damn. Bare mens vi er op til at have breaking news. Ja, til en hark. Nej, så udlægger det min prediction. Og så skal han sige det 2 gange, mens han bliver fyret. You can't fire me. We had so much XG. Ja, det er rigtig nok.